Den almindelige håndkikkert findes i mange forskellige udformninger. Alle har det til fælles, at der på alle kikkerne står 2 tal. I dette tilfælde 8 gange 30. Hvor er det henne her? Det er her. 8 gange 21. Og i det her tilfælde 9 gange 20. Det første tal fortæller, hvor mange gange den forstørrer. 8 gange, 8 gange og 9 gange. Det næste tal, 30, 21, 30, fortæller, hvor bred denne del af kikkerten er. Skal man bruge en håndkikkert, er det vigtigt, at man bruger den rigtigt. Alle håndkikkerter har på det ene øje mulighed for at stille på den. Der er normalt et plus, et minus og et 0. Måden man bruger det på er, at man først kigger igennem kikkerten og sørger for, at det andet øje er i fokus ved at dreje på den her. Når så det er helt i fokus, så indstiller man den her, så den også er i fokus. Oftest vil man skulle dreje den lidt til den ene eller den anden side. Det kommer ind på ens egen syn. Bemærk, altid fokusere først på det øje, der ikke har tal på. På de fleste kikkerter er det venstre. Og bagefter indstille det andet øje. På den måde vil objektet være i fokus. Skal man på nogen måde komme til det, skal man med en håndkikkert enten støtte på noget andet, eller sætte den fast i stativ, for eksempel som jeg har gjort her med en klemme. En klemme koster en 10'er eller noget lignende. Meget enkelt og meget stabilt. Priser. Kikkerter af denne type vil typisk koste omkring 1-200 kroner og vil være ganske udmærket til at se enkelte himmellegemer, for eksempel Jupiter og dens måner.